Super. Hej med jer. Vi har fået fisk i dag, og jeg har fået super hjælp af min datter Elin. Så skal du sige noget, Elin? Ja. Ja. Så sige alt i hele verden. Skal du sige alt i hele verden? Ja. Jeg synes faktisk, Elin hun er helt vild med kramfisk. Så vi tager faktisk lige og viser alle vores kramfisk. Er sgu ikke det, Elin? Jo. Så kan jeg jo filme, mens du viser dem. Mm. Den jeg allermest kan lide af kramfisken. Ja. Det er den der. Ja, det er ham super data handen der. Han er også fin. Ja. Og så er det den her røde. Den røde dobbelttæl dernede. Mm. Han er også fin. Kan du overhovedet huske, hvad for nogle vi fik i dag? Vi fik jo mega mange. Eller skal vi bare fotografere dem alle sammen? Vi har i hvert fald fået nogle pæne nogen. Det har vi jo. Mega pæne. Mm. Og jeg har en til at gøre til. Du har en til. Hvad er det for en mere? Jeg skal lige finde den. Åh, hvor var det, han var henne? Var det ikke ham hernede? Den her crowntail den lys? Nå jo, det var det. Han er også fin, hva? Mm. Og så tror jeg, vi går ind i den anden side. Der er vi jo ikke færdige endnu, Elin. Nå, okay. Der er fiskene jo i poserne endnu. Men vi kommer jo lidt sent i dag. Mm. Og det er også derfor, de er lidt stresset, nogle af fiskene. De der fisk, der er. Er de mærkelige? Ja. Ja, de er sultne. Fordi vi har faktisk fået rigtig, rigtig mange kramfisk den her gang. Mm. Så de er simpelthen blevet placeret rundt omkring. Ja, og vi... Hvor mange fisk fik vi? Vi fik 11 kramfisk, Elin. Og det er simpelthen fordi, at... Og vi fik at, noget ved 50, nogle andre fisk. Ja, 50. Det gjorde vi nemlig. Og andre unge, der fik vi 100 af. Mm. Så det kan folk jo se, når vi får lagt listen op her. Den er jo allerede på webshoppen. Lagt på, hvor folk kan se alle de fisk, vi fik ind. Og frostfoder. Men vi har fået rigtig mange flotte kramfisk. 11 stykker, du. Og var det ikke også noget med, at vi har fået tøser? Jo, er det dem her? Det var dem der, ja. Stor... Vi fik to sorte og nogle... Og de andre er bare nogle andre farver. Ja. Nej, tre sorte. Er der tre sorte? Ja. Ja. En der, en der, en der. Åh, ja. Og masser af andre farver. Jeg tror, at der er en, der gemmer sig til den anden. Det kan godt være. Jeg tror også, der er et par stykker derovre, faktisk. Ja, fordi der er faktisk mange kampfisk, der gemmer sig. Ja, det er. Fordi de er meget nervøse. Hvad så, Elin? Er der mere, vi sådan lige skal se på falderæbet? Fordi som folk kan se... Ikke lige her. Nej, fordi vi har jo ikke fået fisken i akvarierne endnu, jo. Fordi de er jo mange, og de er jo store. Ja. Er der noget, du synes, vi lige skulle vise, du godt kan lide? Jeg synes, de er mærkelige. Er de mærkelige? Ej, de er da fine, synes du ikke det? Jeg gerne havde en stor skygge. Ja. Med en mærkelig mund. Ja, det er rigtigt. Det var giraffemalderen. Og så var der en, der døde. Ja, det gjorde de begge to, jo. Og så døde den anden. Ja, så det var nederen. Men først døde den ene. Ja. Og så døde den. Ja, det var nederen. Og... Ej, det er ikke noget med, at når jeg engang bliver gammel, så skal du overtage butikken, var det ikke sådan, det var? Når jeg bliver ældre, må jeg få en kamp. Det må du. Du har jo haft en kampfisk før, ja. men det var vist noget med, at det mest var mor, der passede den. Var det ikke sådan, det var? Jo, nu begynder jeg at passe livs. Ja, nu passer du i livsfisk jo. Så det kan jo være, at du faktisk kan passe din egen kampfisk, jo. Ja. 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 Og vi er gode her. Det var dernede, men de er jo også stadigvæk i poseren, skat. Ja. Og ude på lageret, der er der forhåbentlig ikke nogen. Men ja, vi har fået mange fisk ind, jo. Mm. Og nu skal vi have tømt poserne. Og vi har fået snegle, ja, det er rigtigt, ja. Det er Tina Torita. Men nu må vi hellere få tømt poserne, Elin. Så vi kan komme hjem og få noget at spise, også klokken er der ved mange. Og vi skal nemlig kriller i dag. Det skal vi. Så kan du sige hej hej, og så hej, hej. Og tak fordi du gad at være med. Vi ses på fredag, og tak fordi du danser derude. Det er cool, skat. Hej!